De ord, du får at høre nu, er sande. De vil ændre dit liv, hvis du er åben over for det. For de kommer fra Guds hjerte. Han elsker dig. Og han er den far, du har ledt efter hele livet. Dette er hans kærlighedsbrev til dig. Mit barn, du kender mig måske ikke, men jeg ved alt om dig. Jeg ved, når du sidder og når du står op. Jeg kender alle dine veje. Selv hvert et hår på dit hoved er talt, for du blev skabt i mit billede. I mig lever du, bevæger dig og er til. For du er mit afkom. Jeg kendte dig selv før du blev undfanget. Jeg valgte dig, da jeg planlagde skabelsen. Du var ikke en fejl, for alle dine dage er optegnet i min bog. Jeg bestemte det præcise tidspunkt for din fødsel og hvor du skulle bo. Du er underfuldt skabt. Jeg vævede dig i din mors liv. Jeg bragte dig til verden den dag, du blev født. Dem, som ikke kender mig, har tegnet forkerte billeder af mig. Jeg er ikke fjern og vred, men det fuldendte udtryk for kærlighed. Det er mit ønske at overøse dig med min kærlighed, bare fordi du er mit barn og jeg er din far. Jeg kan give dig mere, end din jordiske far nogensinde kunne. For jeg er den fuldkomne far. Hver en god gave, som du får, kommer fra min hånd. For jeg er din forsørger, og jeg mætter alle dine behov. Min plan for din fremtid har altid været fyldt med håb. Fordi jeg elsker dig med en evig kærlighed. Mine tanker om dig er uden tal, ligesom sandet på stranden. Og jeg fryder mig over dig med sang. Jeg vil aldrig holde op med at gøre godt imod dig. For du er min dyrebare ejendom. Jeg ønsker at etablere dig af hele mit hjerte og hele min sjæl. Og jeg vil vise dig store og underfulde ting. Hvis du søger mig af hele dit hjerte, skal du finde mig. Glæd dig i mig, og jeg vil give dig, hvad dit hjerte ønsker. For det var mig, der gav dig de ønsker. Jeg formår at gøre mere for dig, end du overhovedet kan forestille dig. For jeg er din største opmuntrer. Jeg er også den far, der trøster dig i alle dine trængsler. Når dit hjerte er knust, er jeg nær ved dig. Som en hyrde bærer et lam, har jeg båret dig tæt ved mit hjerte. En dag vil jeg tørre hver en tårer fra dine øjne og tage al smerten væk, som du har lidt på denne jord. Jeg er din far, og jeg elsker dig, ligesom jeg elsker min søn, Jesus. For i Jesus er min kærlighed til dig åbenbaret. Han er det præcise billede af, hvem jeg er. Han kom for at vise, at jeg er for dig, ikke imod dig. Og for at fortælle dig, at jeg ikke tæller dine synder. Jesus døde, så du og jeg kunne blive forlig med hinanden. Hans død var det ultimative udtryk for min kærlighed til dig. Jeg gav afkald på alt det, jeg elskede, så jeg kunne vinde din kærlighed. Hvis du tager imod gaven i min søn Jesus, tager du imod mig. Og intet vil nogensinde skille dig fra min kærlighed igen. Kom hjem. Og jeg vil holde den største fest, himlen nogensinde har set. Jeg har altid været far og vil altid være far. Mit spørgsmål er,
vil du være mit barn. Jeg venter på dig. Kærlig hilsen, din far, den almægtige Gud.